Jeg har været på Facebook og har læst, at der sker en masse omkring nogle bøger i dag, og derfor så går jeg til Politikken for at se om det. Og der er ikke rigtig umiddelbart noget, så jeg tænker, at jeg må kunne gå videre til sådan en kulturforside. Så jeg starter med at kigge efter, om der ligesom er et direkte link til noget kultur, og det er der umiddelbart ikke. Så får jeg øje på, at der muligvis er noget adgang derover. Så jeg starter med at ja, så er der et banner. Så jeg ved ikke lige, hvordan jeg kommer ud af, men det gør jeg så sådan her. Eller hvad? Okay. Nå, der. Og så kan jeg klikke her. Og så kan jeg gå videre til kultur her. Og der er flere bannere.